Hej, og velkommen til den her allerførste strikkepodcast, jeg laver. Jeg har taget nogle ting med, som jeg tænker, at jeg vil vise. Jeg er amatør, men jeg har strikket i nogle år nu, men ikke altid. Jeg tror, at det er cirka 10 år siden, at jeg sådan købte mit første nøglegarn. Altså lige ud over noget, jeg har købt til at lave pølsestrik med. Så tror jeg, det er cirka 10 år siden, jeg begyndte at købe lidt garn for at hækle, tror jeg gjorde først. Og så fik jeg det lært, og så blev jeg nysgerrig på, og så tænkte jeg, så kan jeg også strikke. Og så begyndte jeg at strikke. Og jeg har ikke styr på længere, hvad jeg har strikket. Altså, jeg har strikket mange forskellige ting, men jeg har også lavet alle mulige andre ting af garn. Blandt andet noget, der hedder løbbinding, som ikke rigtig har set, at nogen, i hvert fald ikke nogen sådan garn- og strikkepodcast folk har vist. Det kan godt være, I laver det, men det er ikke noget, jeg har fået øje på så meget derude. Så tænker jeg, det vil jeg egentlig gerne slå et slag for, fordi det er noget, der kan sluge nogle rester, som vi får fra nogle af alle de andre projekter. Og så har jeg taget sådan et par nyopstartede ting med, og lidt bilstrik, og et par enkelte sådan lidt større projekter. Så det tænker jeg, at jeg vil vise jer i dag. Jeg hedder Marianne. Jeg bor i Region Syddanmark, i en lille by. Og jeg bor med min mand og vores hund. Vi har også 2 store børn, unge mennesker vil jeg kalde dem, som studerer. Så de bor ikke her på matrikel mere, men de er her stort set hver weekend. En af dem i hvert fald. De bor med hver deres kærester, som også studerer. Eller på vej til at studere. Og ellers så kan jeg sige, at jeg har et almindeligt lønmodtagerjob, hvor jeg går på arbejde 5 dage i ugen i hverdagene. Og tit så kan jeg jo sådan tænke, når jeg sådan har haft en lang arbejdsdag, så glæder jeg mig sindssygt meget til at komme hjem og strikke. Altså nogle gange så kan jeg næsten få abstinenser i bilen, at nu skal jeg bare skynde mig hjem og strikke, fordi nu trænger jeg til at strikke. Så det er det, jeg hygger mig med, når jeg virkelig skal slappe af, så er det strik. Ellers så kan jeg godt lide at sådan, eksperimentere med forskellige ting. Det er ikke altid, jeg har lyst til at sidde med en opskrift og skal lave noget, som nogle andre har opfundet. Nogle gange kan jeg godt lide at opfinde mit eget. Nogle gange så har jeg også kigget noget. Jeg kan huske på et tidspunkt, at garn og sludder Henriette, hun havde sådan nogle nisser, hun lavede på bestillingen, tror jeg. Så fik jeg lyst til at lave dem, og jeg kunne ikke rigtig finde ud af, hvor opskriften kom fra. Jeg kunne heller ikke rigtig google mig til det, så tænkte jeg, så må jeg jo opfinde et eller andet. Så ser vi, hvordan det kommer til at se ud. Så sådan nogle har jeg også prøvet kræfter med. Men jeg har gerne gang i 10-15 forskellige projekter ad gangen. Og så kan jeg mærke, at nogle gange så er det et projekt, der giver mig noget energi, og andre gange så er det noget andet, der giver mig noget energi. Så der flakser jeg sådan lidt rundt til, hvad jeg føler for, og hvad mit humør lige er til. Og så har jeg jo tænkt helt vildt mange tanker omkring det her. Nu, grunden til, at jeg starter med at podcaste, det jeg har egentlig haft tanken i lang tid. Men så var jeg til sådan et fyraftens foredrag, eller indlæg, netværksgruppe, jeg var i, hvor der var en erhvervspsykolog, der udfordrede os på, hvad der ville kræve, at vi var modige. Og jeg sad egentlig til det der netværksmøde og tænkte, der er ikke rigtig noget, der kræver, at jeg sådan særlig er modig. Og jeg kom faktisk slet ikke på noget, mens vi var der. Det var først et par dage efter, hvor jeg tænkte, muligvis er det derfor, jeg ikke er kommet i gang med at strikke podcaste. Fordi måske kræver det mod, jeg ved det ikke. Nu prøver jeg. Og indtil nu har det nok ikke været sådan noget, hvor jeg tænker, at
det var ubehageligt. Fordi noget af det, hende erhvervspsykologen, hun sagde, altså hvad er det, der definerer, eller hvordan ved man, om man har været modig, eller hvordan ved man, om noget, man er på vej til at gøre, vil kræve ens mod. Og en af de ting, jeg kan huske, hun sagde, det var, at det handler lidt om at læne sig ind i ubehaget. Og jeg synes ikke, det her det er ubehageligt. Tværtimod, så er der jo ikke andre end mig. Jo, så har der lige været mit ældste barn, der har sat kamera op og mikrofon og sørget for, at det virkede. Og vi har også lige lavet en lille test, fordi jeg har faktisk været i gang med at indspille det her en gang. Så var der nogen, der syntes, de skulle herned og hente en sodavand og havde glemt, at jeg sad her, eller havde tænkt, at jeg kunne bare klippe. Men det er ikke sikkert, at mine evner rækker til det. Så nu starter jeg. Indtil videre har det ikke sådan føltes som et ubehag. Men muligvis ved jeg heller ikke, hvordan det vil være at sidde bare og snakke til et kamera. Jeg har en masse på hjerte. Så nu tænker jeg, at jeg viser jer noget af det. Jeg har lavet alt muligt andet, så nu har jeg bare lavet et lille udvalg af noget, som jeg synes, jeg havde lyst til at vise i dag. Det kan godt være, at der er 1000 andre, der har lavet det samme, men så kan I jo se, om I gider se det. Men noget af det, jeg sidder og nørkler med her, det er en honey bucket bag. Jeg tror, den har eksisteret i lang tid. Det er Petit Nit, der har lavet den. Jeg tror, den har nogle år på banen, hvis jeg skal være helt ærlig. Jeg er faktisk ikke helt sikker. Men det er sådan en lille, hvor man laver en lille bund, som man strikker op på strømpepinde. Og så når man har lavet den størrelse, opskriften beskriver, jeg tror faktisk sagtens, man kunne have valgt at lave den endnu større, hvis man ville. Nu har jeg lavet den største af de 2 opskrifter, der er i, eller den største af de 2 størrelser, der er i opskriften. Og så laver man netpatent. Og det kan jeg huske på et tidspunkt, jeg opgav en bluse, fordi det der netpatent, jeg kunne simpelthen ikke forstå, hvad der stod i opskriften. Jeg kunne ikke se, at det, der stod i opskriften, passede med det næste, jeg skulle til at gøre på pindene. Og så opgav jeg det faktisk. Men Petit Nit, hun er jo så god, at hun lægger de her videoer op. Og så kan enhver fatte det. Så. Måske kan I se det her. Netpatent. Det er sindssygt flot. Det tager også lidt lang tid at sidde og lave. Men jeg synes, det er det hele værd. Det bliver vildt flot. Og så har hun konstrueret en bund med den måde, der er udtagninger på. Kunne det ligne sådan en lille spiral. Jeg har valgt at lave det i garn fra Sysleriet. Den, der hedder Sok, som er superwash merino og polyamid. Der løber 425 meter på 100 gram. Og jeg strikker på pind 2,5, og det står der sådan set også på garnet, at det kan strikkes på 2,5 til 3. Opskriften siger 2,5. Jeg har endda en mohair-tråd med, og har den stadigvæk på 2,5, men det giver et rigtig fint resultat, og så tænker jeg også, når det skal være en lille taske, så må det godt være lidt tæt. Og så er det så tanken, at man selvfølgelig følger opskriften, og når man har gjort det, så skal den fores, og det er der faktisk også i opskriften et lille mønster til. Så jeg synes, hendes opskrifter, de er super udførlige. Det er den farve, der hedder sådan der. Mrs. Potts. Den er lyselilla og sådan lidt skovgrøn. Lyselilla er hvid og skovgrøn og lidt forskellige brunlige nuancer er der i den her. Jeg tror, hun har dem stadigvæk. Det var en, jeg købte på et tidspunkt, hvor jeg kun købte det ene fed. Men hun er super dygtig til at farve garn. Dog vil jeg så sige, fordi jeg har købt det på nettet. Det er ikke lige hver gang, at jeg synes, jeg får det, jeg troede. Men det er jo selvfølgelig det, der er med håndfarvet garn. At de varierer så meget. Så en lille erfaring, jeg har gjort mig, det er i hvert fald, at jeg helst køber håndfarvet garn, når jeg kan mærke ved det. Nu har jeg også lige noget andet, jeg kommer til at vise her senere, hvor jeg tænker, dem har jeg rent faktisk købt ude på en messe.
2 fed af den samme, og når de bliver vundet op, så kan man bare se, hvor forskellige de er. Så det der med, hvis man skulle bruge de 2 fede, jeg har så brugt dem til 2 forskellige projekter, men hvis du skal bruge det i det samme, så er det samtidig en god idé at gøre, som de faktisk anbefaler, med at man skifter lidt med fedene, så man på en eller anden måde får det til at blende. Nå, men Honey Bucket Bag, sindssygt lækkert lille bitte strik. Altså, den er ikke ret stor. Det er den store størrelse. Jeg ved ikke, om I kan se bunden her. Ikke, man kan se bunden, men den er sindssygt flot. Og så kan I også se, hvor fluft det er med den der mohair i. Virkelig lækkert. Og så tror jeg, når man er færdig, der er sådan et lille hul, men det er jo der, man er startet op på strømpepindene inde i midten. Der er et lille hul, men jeg tænker, det, når jeg lige er færdig, så tror jeg, det er super nemt lige at stramme det til. Lidt ligesom i toppen af en hue. Altså det er der jo også på de her. Nu er det sådan en Oslo-hue. Når man er færdig med dem oppe i toppen, er der jo også lidt, der lige skal strammes lidt til. Og de bliver altså pæne. Dem har jeg lavet nogle stykker efterhånden. Vores unge mennesker, der er efterspørgsel på de her. Nu er jeg blevet bedt om, jeg har også en hvid. Den er lidt tungere i garnet, så der falder omslag lige en lille smule ned. Men de er jo sindssygt flotte, og de er anvendelige. Og de der huer, hvor der er 3 lag på ørerne, så kan du altså godt holde varmen. Men dem er der efterspørgsel på. De må bare ikke krasse, har jeg fundet ud af, fordi så kommer de retur. Nå, petit knit. Har jeg mere af hende? Ja, det har jeg faktisk. Jeg er også ved at strikke på sådan en Sunday sweater. Det tror jeg er en virkelig gammel model. Den har jeg startet op med at strikke i den her blå, og jeg får totalt blå fingre, når jeg strikker den. Så der er i hvert fald noget overskudsfarve, der skal vaskes ud, inden den skal i brug. Jeg har strikket den største størrelse, og muligvis en lille smule stramt, eller også er garnet mindre, men du ved, det der med strikkeprøver. Nogle gange så går jeg bare i gang, og det er måske lidt dumt. Muligvis skal den også nok komme til at passe. Ellers så er det jo så smart, at hvis det er for lille til mig, så kan min datter passe det. Så nu ser vi, hvem det bliver til. Men jeg tænker nok, det bliver til hende. Jeg har strikket den i en Drops Air. Vildt lækker blødt garn. Men jeg har lavet noget andet på et tidspunkt, hvor det kan godt vokse en lille smule, når man bruger det. Og det endte faktisk med, at jeg måtte smide det ud. Så den her gang, der har jeg taget en mohair-tråd med. Fordi jeg har en fornemmelse af, at når der er en mohair-tråd med, som er lidt mere fast, at så holder det lidt bedre på facongen. Så det håber jeg lidt på. Så det er den. Der mangler et ærme og en snas, og så rib selvfølgelig. Men den har jeg også gang i. Så er det sådan noget sjovt noget med farver, fordi jeg kan jo egentlig vildt godt lide farver. Men jeg kan også vildt godt lide de der naturfarver. Så indimellem så er det, jeg har gang i, vildt farvestrålende, og andre gange det modsatte. Og så de unge mennesker, de efterspørger brun eller sort. Og det er jo sådan lidt at sidde her og strikke om vinteren i så mørkt garn. Men jeg har gang i en Perfect Little Cardigan fra Miss Knits, som jeg har strikket den en gang i sådan en lilla i noget garn, jeg købte ved garnudsalg. Og jeg tror, det var sådan noget, de havde en enkelt gang. Det hed Alva, men ikke at forveksle med Filcolanas Alva. Det her, det er fra Schackenmeier. Og jeg mener, det er halv uld og halv silke. Og der satte jeg nemlig også sådan en lilla nuance mohairtråd til. Blev vildt flot, men den voksede også en lille smule. Den har min datter så synes hun havde mere brug for, end jeg havde. Så jeg kan ikke vise jer den. Men i stedet for, så kan jeg jo vise jer den, jeg har gang i nu. Det er også til min datter på bestilling.
sådan en brun. Det er, se om jeg kan finde det her. Det er sådan meget mørk chokoladebrun hjertegarn. Den hedder Hjertefine. Det er noget Højlandsuld. Det er sindssygt lækkert at strikke i. Og det er ikke sådan vanvittigt dyrt. Tit så kører de tilbud på det rundt omkring. Det er godt nok en fornøjelse at strikke i, fordi pindene de fanger bare garnen hver gang. Og jeg har endda sådan en suri-alpaka med, fordi jeg tænkte, jeg skulle have noget andet end mohair. Og så tænkte jeg havde på et tidspunkt købt sådan noget suri-alpaka, enten i garnudsalg eller garnspecialisten. Jeg kan ikke lige helt huske, om det var den ene eller den anden. Men i sådan nogle kæmpe fed 200 eller 250 grams fede, sådan nogle kæmpe nogen, og det her det er jo lige så tyndt som, altså lige ved at tro, det er tyndere end mohair. Jeg ved ikke, om I kan se det. Det er virkelig noget tyndt noget. Sytråd. Jeg ved ikke, om det fanger det særlig godt. Men det er ultra tyndt, men det giver sådan lige et farvespil af, at det er noget andet end det her, altså helt solidt brune garn. Så giver det sådan lige lidt dybde, at der er den her sorte koksgrå, eller hvad den er, sammen med. Den her cardigan, den så jeg på et tidspunkt. Hvad har det været? Fiberfolk i foråret 2025, tror jeg det var, hvor der kom 3 damer gående i hver deres perfect little cardigan, altså i hver sin farve, ind på messen. De var så smarte. Og det så også ud, som om de havde strikket det i hver deres type garn. Sådan i forhold til, hvad udtrykket sagde i hvert fald. Sindssygt fin lille cardigan. Og nem at strikke. Der er sådan et hyggeligt mønster, som starter helt op i ribben, og det er faktisk det, jeg synes, der er lidt fint. At det starter helt op i ribkanten. Og så bevæger det sig ned. Nu har jeg lige sat ærmerne til hvile selvfølgelig. Og så resten af cardiganen, det er bare frem og tilbage. Og så strikker du de her knapstolper med, så det er ikke nogen, du skal til at samle op og montere bagefter. De kommer med i første hug. Så der er egentlig ikke ret meget montering i den her. Nu kan jeg ikke vise jer den, jeg har lavet, som er rejst hjemmefra, men den sidder virkelig godt. Den bliver på skuldrene. Den sidder rigtig pænt ned foran. Og så er det bare rart med sådan en lille cardigan. Den jeg lavede, den er lidt længere end den her bliver. Den her er en kort model. Fordi min datter gerne vil have, at det må ikke blive for langt. Det skal helst kun lige gå til buksekanten. Så jeg er faktisk ved at lave rib og skal lukke af lige om lidt. Og så mangler der 2 ærmer. Ærmerne er egentlig det hyggeligste at lave, fordi der kommer du lige rundt. Altså for det første, så strikker du bare rundt, i stedet for frem og tilbage. Og så har du det der lille super fine mønster. Ned. Hele vejen ned i ærmerne. Jeg ved ikke, om det fanger det her. Så. Anbefalelsesværdig. Det er en god opskrift. Nem at følge. Super godt beskrevet. Der er ikke noget at være i tvivl om overhovedet. Og jeg tror faktisk også nu, det er ikke fordi jeg vil sige, at jeg er sådan super dygtig. Jeg er ikke super dygtig til at læse opskrifter, men nu har jeg læst nogle stykker efterhånden. Den her, den er velbeskrevet, vil jeg sige. Så, det er jo alt, hvad jeg sådan har gang i til nogle andre. Så indimellem, når det skal være nemt, fordi det er jo ikke kun de der store strikketøjer, jeg har gang i. Jeg har også nogle mindre. Jeg kan godt lide, når vi kører bil, tit når vi har unge mennesker hjemme, så tit i weekenden, så tager de typisk tog eller bus hen til. Det tager cirka en time derfra, hvor de bor. Og så kører vi dem hjem om søndagen. Så er det rart lige, i stedet for at føle, at det er spildtid, så sidder jeg og strikker et eller andet, der er lidt nemmere. Det kunne blandt andet være sådan nogle strømper. Jeg har også strikket de der, hvad de hed, med de der forskellige farver.
Color Palette socks. Super hyggeligt. Dem har jeg også haft med på sommerferie, du ved, lige en taske, og når man skulle rundt, og hvis der så var lidt ventetid på det ene eller det andet, når man er på ferie, så kan man lige sætte sig i en krog lige og strikke 2, 5, 10 omgange, eller hvad man nu kan nå. Og så er der ikke rigtig spildtid, og det er jo samme, jeg føler, når vi kører bil, så kan man godt lige sidde med et eller andet, og så stadigvæk holde øje med, hvad der foregår rundt omkring. Dem her, det er nogen, der er en, der hedder The Crazy Sock Lady, tror jeg, hun kalder sig. En amerikaner, jeg kan ikke lige huske, hvor hun bor. Men hun laver strikkepodcast, og hun er oppe i 2, måske nærmere 300 podcast, hun har lavet. Når man går ind og kigger hos hende, så er der faktisk sådan nogle instruktionsvideoer også på de her vanilla socks. Og på et eller andet tidspunkt, så tænker jeg, at det er godt nok en lækker opskrift i forhold til, hvad hun selv siger. Så tænker jeg, nu prøver jeg at se hendes video, og så gør præcis, som hun siger, for at se, altså kan du rent faktisk strikke et par strømper, efter det hun siger. Så den her model, den lavede jeg nogle gange. Jeg har både strikket til mig selv, jeg har også strikket strømper til min mor. Efter den samme opskrift. Altså hvis man følger helt præcis, hvad hun siger, og så kan lige pause den en gang imellem, fordi hun strikker hurtigt. I hvert fald hurtigere end mig. Så kan du faktisk strikke et par strømper, efter det hun fortæller i den video. Så ender du ud, og så får du en masse fif. Fordi det er derfor, jeg har de her lightbulb maskemarkører siddende. Fordi hun giver faktisk nogle råd at sætte sådan en her på for hver 10. Så skal du ikke sidde og tælle hele tiden eller holde styr med det. Så hver gang du har 10 omgange, så sæt sådan en på. Og så giver hun anvisning på, hvor lang skaftet skal være efter, hvad hun godt kan lide. Så kan man jo selv justere det. Og så hvordan man måler ud til, hvor lang skal det så være, når man har sat hæl på. Jeg kan ikke huske, hvad den hedder, den her hæl. Men når du har strikket det skaft, du vil, så strikker du. Nu har jeg valgt en anden farve, fordi jeg kører det her i selve skaftet og foden, men jeg kører den her, det er samme tykkelse, altså samme kvalitet i bund og grund. Det kører jeg så til hæl og tå. Og lige ribben i skaftet. Men så skifter du faktisk, når du har strikket hele skaftet, så skifter du til den, du vil have din hælfarve i. Og så laver man sådan en, jeg tror det hedder en slip stitch heel. Super velbeskrevet i hendes video også. Hvor du strikker frem og tilbage, og så er det noget med, at du får taget ind. Så den ser sådan her ud. Jeg håber, man kan se det, hvor man strikker frem og tilbage her. Og så på et tidspunkt, når man kommer helt herop, så laver man sådan ligesom en selve hælen under foden, laver man her. Og så tager man nogle masker op. Og så er der en anvisning på, hvordan er det, man tager ind. Og på et eller andet tidspunkt, når man så har taget det ind, man skal, skifter man, og så begynder man at strikke foden. Og den sidder bare godt, den her. Men der ved jeg godt, at der er man jo forskellig. Men den her, synes jeg, sidder godt. Så. Da jeg har strikket den nogle gange, så tænker jeg, nu tager jeg og lytter på den her video fra ende til anden, og så sad jeg og skrev ned. Så nu har jeg det skrevet med min egen håndskrift, så har jeg min egen lille opskrift. Og det er dem, jeg vælger at strikke hver gang. Modellen er god, så hvorfor skulle jeg strikke nogle andre? Jeg har også strikket den der, som jeg nævnte før, den Color Palette socks eller strømper. Og der har jeg lavet den samme hæl på. Og jeg tror faktisk, det er den, der er i den opskrift også. Så man kan bruge det ene eller bruge det andet. Nå, det her garn her, det er jo sådan lidt sjov. Jeg synes, jeg havde en banderole, den var her. Det er sådan noget Mylan White Merino håndfarvet
håndfarvet, det ved jeg nu ikke. Men det står der. 100 gram, cirka 420 meter fra Lana Grossa. Det er sådan lidt en sjov en, fordi det var et fed. Og når jeg fik det, I ved, når det er snoet, og du får fedet med banderole på, så er det ligesom om det er lilla i den ene side, og hvid i den anden side. Og nu har jeg så vundet det op. Og det er lidt sjovt, at det giver sådan en lidt skrå strib på en eller anden måde. Og så kan I bare se den anden, hvis ikke I så det før. Så når du begynder at lige pludselig, så giver det så nogle små. Og det er egentlig ikke fordi jeg har strikket. Altså det er lige der, hvor hælen sidder på den anden side her. Men så giver det så nogle små striber. Lidt pusseløjerligt, hvordan det kommer. Nu er jeg spændt på lige at se, hvordan foden den så bliver på dem. Men det må vi se. Sjovt garn. Men jeg havde ikke lige set, at det var sådan, det ville komme til at se ud. Så det ser måske lidt vildt ud i forhold til nogen, jeg vil gå med. Men det må vi se. Det var dem. Og i øvrigt, det er Alva, jeg snakkede om før. Det er det her. Alva Silk. Det jeg strikkede, den der Perfect Little Cardigan af. Der var lige sådan en rest af det. Og det er tysk, tror jeg. Tysk garn. Og 50 gram er der. Lavet af 75% økologiske materialer. Og det er 50% uld, 25% silke og 25 bomuld. Så muligvis derfor det bliver lidt, den træk lidt lang på en eller anden måde. Men muligvis bomulden gør det, jeg ved ikke. Men Alva Silk. Så kan jeg jo godt lide at strikke scarfs. De er hyggelige at sidde og lave. Tager ikke så lang tid. Du kan strikke dem med et enkelt fed. Jeg har gang i en fra den her bog, som Mette Hvidtved har skrevet. Hun har virkelig mange gode opskrifter her i, og jeg kan anbefale bogen. Der er den ene, som jeg er virkelig blevet vild med, og det er nummer 3, jeg er ved at strikke nu, der hedder Ingrid Scarf. Kunne jeg godt vise det på en eller anden måde. Den der. Det er hurtigt strikket, eller ja, det er hurtigt strikket, det er kun et fed. Sådan ser mønstret ud. Jeg er helt vild med det der sillebensflat, eller sillebensstrik. For nogle år siden, 5 år siden eller sådan noget, der så jeg faktisk det her sillebensstrik på en YouTube-video, eller jeg googlede det. Og lige pludselig, det kan også være på Facebook, et eller andet sted så jeg det i hvert fald, og så tænkte jeg, det kunne jeg godt tænke mig at lave til en hue, og på det tidspunkt, der var jeg i gang med at strikke nogle forskellige huer, og så tænkte jeg, lidt tykt garn, der kunne jeg da godt strikke en hue i det mønster, og jeg forsøgte faktisk flere gange, men jeg synes, det blev simpelthen så hårdt og knottet. Og det blev faktisk ikke pænt, og jeg endte med at trævle det op, og en stor del af det kunne jeg ikke engang trævle op, fordi det er jo ligesom næsten, det filtede ind i hinanden, fordi jeg havde strikket det så hårdt. Og der tænkte jeg, at det var egentlig underligt, at det var et velbeskrevet mønster, men det blev simpelthen så hårdt, så jeg tænkte, at det er umuligt at strikke. Og jeg strikkede på de pinde, som garnet anbefalet. Men da jeg så fik Mette Hvidtveds bog, der kunne jeg jo så godt se, og jeg har også set hendes strikkepodcast, hvor hun taler lidt om det her. Der kunne jeg godt se, at hvis man så tager de anbefalede
altså den anbefalede pindestørrelse, og så lægger 2 størrelser oveni, så bliver det lækkert. Så jeg har købt noget garn, noget Malabrigo. I den her, der er det den her farve. Sådan noget garn her. Det er vildt lækkert garn. Det købte jeg nede i Masker i Masken. Det hedder sådan her. Mesita. Og det er den farve, der hedder 886 Diana. De anbefalede pinde der, det er 2,25 til 2,75. Og jeg har strikket det her på en pind 5. Man kunne også gå op til pind 5,5. Men jeg har valgt en pind 5, for jeg synes faktisk, det bliver tæt, uden at blive for tæt. Og det bliver sådan noget... det slasker lidt, det kan jeg godt lide, når et tørklæde det gør. Det behøver ikke at være sådan helt stift. Det må godt falde pænt. Men på pind 5, der bliver det virkelig lækkert. Det her det er nummer 3, som sagt, jeg er i gang med at strikke. Jeg lavede først et af noget garn fra Sysleriet, som jeg nåede kun lige at få det skyllet op og blokket, så rejste det til Aarhus. Så tænkte jeg, til jul, der ville jeg lave et til min mor, fordi hun havde været med ud at købe det her garn, og sagde, at det var lige hendes smag. Så tænkte jeg, så skal hun have sådan en tørklæde til jul, så det strikkede jeg til hende. Og det fik hun i julegave, og da min datter så det, så tænkte hun, kunne jeg ikke også få sådan et, så må du gerne få det tilbage, som jeg har fået. Så der lavede vi en byttehandel. Så det er hende, jeg er ved at strikke til nu. I den her farve. Og jeg har en lille dunt af det. Resten fra det, jeg lavede til min mor. Og så tænkte jeg, jeg kan jo godt lide og sådan også både at være økonomisk og bruge garnet op. Så tænkte jeg, så kunne jeg egentlig starte med den. Jeg ved ikke, hvad der er i den her. 10, 15, 20 gram. Jeg ved det ikke. 10 gram er der nok. Så tænkte jeg, så kan jeg jo starte med det. Og så ved jeg godt, der kommer en hæftning. Men så kunne jeg gå over i det næste fed. Men selvom det er fuldstændig det samme farvenummer det hele, så er det jo det her med håndfarvet garn. Altså, de er simpelthen ikke ens. Den her, den er lidt lysere. Jeg ved ikke, om man kan se det på kameraet. Så jeg valgte faktisk ikke at bruge det her, men at starte på et frisk fed. Så nu får jeg nok 2 rester, når jeg engang når til ende med den. Men det er der simpelthen ikke noget at gøre ved. Det skal være pænt. Men Mesita fra Malabrigo. Virkelig, virkelig lækkert garn. Og nu, det er jo også 100% mere endnu. Og så har jeg sådan tænkt, hvorfor er det, der er noget mere endnu, der er blødere end andet? Det har jeg simpelthen ikke forstået. Men nu, Henriette fra By Kielrik, hun har jo tilbudt sådan et gratis garnfarvningskursus online. Og det meldte jeg mig til. Og det du så også får i det online kursus, eller jo, det er gratis, men mod at du skal give hende noget feedback, og det synes jeg er helt fair. Men det du også får, det er, at du får sådan nogle små instruktioner om fibre, om superwash, non-superwash, alle mulige sjove ting, hun indleder med. Altså vi er ikke nået dertil, hvor vi farver noget endnu, eller hun gør. Men alt mulig baggrundsviden om det her, det er sindssygt fedt. Men noget af det, hun fortæller om, det er blandt andet også det her med, hvorfor noget det er blødere end andet. Hvorfor er der noget, der krasser? Man må sige, indhold for sådan en som mig, der ikke ved en hel masse om fiber. Altså jeg ved til husbehov, men jeg ved ikke forskel på forskellige merino for eksempel, eller merino, kald det hvad du vil. Det har jeg ikke sådan indsigt i, men det giver hun faktisk et rigtig fint bud på. Plus at hun siger, at de der er single ply, der er et eller andet med, at de ofte er lidt blødere. Så er der noget, der begynder at give mening. Så hvis I er til blød, så er det her virkelig et blødt garn. Gavestrik. Det giver en kæmpe stor glæde at strikke noget, nogle andre bliver glade for.
Og så kan man samtidig være heldig selv også lige at få noget. Så nu har jeg købt et fed. Det samme garn, det er godt nok vundet op i sådan en kugle. Det er jo ren dovenskab. Men det er også meget hyggeligt at have sådan en fodbold her. Men det har lidt nogle blå nuancer. Vildt flot. Fuldstændig den samme garntype, men den her farve. 005. Hvis nogen skulle have sådan noget. Det er virkelig lækkert. Så har jeg gang i et andet lille skarf, som der nok er tusindvis af mennesker, der har lavet. Jeg har ikke lavet et helt før, og det har jeg så stadigvæk heller ikke, kan jeg så sige, fordi jeg er i gang med det. Jeg har lavet et på et tidspunkt, hvor jeg gik kold midtvejs, og så lavede min mor den anden halvdel. I de her Sophie-scarfs. Min mor, hun har lavet 50, tror jeg, af dem. Hun slapper af ved at sidde og lave dem. Det kan jeg også godt følge. Altså, jeg synes også, det er hyggestrik. Det eneste, det er, at jeg hele tiden ikke kan huske, hvornår det var den pind, hvor jeg skulle tage ud eller ind på. Og så har jeg prøvet at sidde med sådan en omgangstæller, men den er jo heller ikke klogere, end at hvis du glemmer at trykke på den, så ved du stadigvæk ikke, hvornår det var, du skulle vende. Det er det eneste, jeg har at sige med det her Sophie-scarf. At det er lidt nederen, hvis det er, at du slår hovedet helt fra, og så hænderne bare kører. Og det gør det samtidig, hvis jeg sidder med sådan noget her om aftenen. Nå, anyway. Nu har jeg sat sådan en i, fordi det er jo sådan måske lige det trick, jeg fandt ud af, at hver gang jeg så har de der, er det på hver 8. Jeg har ikke lige opskriften med. Jeg tror, på hver 8. du gør et eller andet, men så har jeg valgt at sige, så sætter jeg sådan en her i, fordi jeg kan faktisk godt lige tælle til 8 frem og tilbage, så kan jeg så nogenlunde sjuse mig til, plus at jeg ved, den side, hvor den sidder på, det er ret siden. For du kan ikke se forskel, når det er ret riller. Så begge sider ligner hinanden. Så det er lige min hjælpeting her, når jeg laver de her scarfs. Men ellers et hyggeligt lille projekt, og om det er strømpestrik eller små scarfs, når man sidder i bilen, det er et fedt. Altså det er nemt at sidde med. Undtagen hvis man kører ind igennem Vejle, fordi der er godt nok ujævn veje. Men, og garnet, jeg er ved at strikke den her i, det er også lige det, jeg vil fortælle om, fordi det er noget, jeg har købt for noget tid siden, men det er det her Mimi. Jeg ved ikke, om nogen kender det der. Det er ikke noget, jeg synes, jeg har set i ret mange butikker. Jeg købte det over i Tørring, har jeg lyst til at sige, en butik, der lukkede derovre. Men det er mink, kashmir, uld og viskose. 300 meter på 50 gram. Altså det er virkelig smørblødt. Lækkert, lækkert. Jeg har 2 farver mere af det, som jeg tænker godt kunne blive sådan en lille scarf i hver farve. Eller det kunne mixes eller et eller andet. Men den her farve, som jeg er i gang med at strikke af, det er sådan en dyb lilla, og det er sådan lidt sjovt, fordi det er lidt ligesom om det er både lilla og lidt sort i. Jeg er lidt spændt på, hvordan det er strikket op. Men når det strikker op, så er det ligesom om, at skarfet er lilla, men den der luv, der ligger henover, er sort. Og jeg ved ikke, om man kan se det. Det er sikkert ikke lige så tydeligt der, men det er vildt tydeligt, når man kigger på det direkte, at det er ligesom om, der ligger sådan en fin sort lag henover. Det er sindssygt flot. Så, hvis nogen skulle støde på det garn, det er smørblødt. Og muligvis sammensætningen. Jeg har ikke så meget erfaring med de der garner, hvor det er alt muligt forskelligt, der er puttet i det samme garn. Men et eller andet i det her garn er i hvert fald blødt. Om det er minken, ved jeg ikke. Men kashmir har jeg hørt andre af. Jeg har aldrig strikket i kashmir, men det har nogle af jer andre, hvor jeg har lyttet på. Og det kan jeg i hvert fald forstå, at det er blødt. Så det kunne også godt være det. Eller en kombi.
Det bliver færdigt en eller anden dag. Så har jeg købt mig et garn. Jeg blev inspireret af en eller anden i strikkepodcast-verdenen, der sad og snakkede om det her Zauberball Crazy. Så nu har jeg købt sådan en nøgle. Det hedder sådan der i stedet for. Hvor jeg tænkte, er det samme garn? Alp Zauber Crazy. Er det Zauberball Crazy? Det ved jeg faktisk ikke. Det er 75% uld og 25 polyamid. Så det er jo sådan en strømpegarnskvalitet. Og jeg har startet op på at strikke det i strømper. Og har vundet det tilbage op og sat banderolen på, fordi at jeg tænkte, at det blev nogle tykke strømper. Det er jo også lidt ligesom om, at de blev store. Altså når jeg strikkede, jeg tror jeg havde strikket et halvt skaft på dem, eller med det her garn. Og jeg tænkte, at de bliver godt nok store, så jeg valgte faktisk at trævle det op igen. Så nu skal jeg lige se, hvad det her det kan blive til. Og så er det en lille smule kras. Jeg havde nok forestillet mig, at det havde været lækkert blødt. Men det synes jeg ikke, det er. Men flot er det. Der er nogle flotte farver. Og hvis man sådan kan smugkigge ind i det, det kan man godt nogle steder, så kommer der jo alle mulige sjove farver til syne herinde. Altså det er et meget sjovt garn. Nu må vi se, hvad det skal blive til. I kan jo skrive i kommentaren, hvis der er nogen, der har erfaring med præcis det her. Jeg tror, det er noget andet, men jeg har ikke forstand på det. Jeg tror, det er noget andet end det der Zauberball Crazy, når det hedder sådan der i stedet for. Nå, nok om det. En strikketing mere, jeg kan vise. Det er en, jeg har været i gang med i hvert fald et år. Nu er det godt nok i sort-hvid, jeg har det her, men det er den her. Purpurea sweater af Teti Lutzak. Purpurea Sweater Light hedder den. Den trækker tænder ud. Ikke fordi den er svær, men fordi der er virkelig mange masker. Det er et spændende strik. Der er mange masker rundt, og der er rigtig meget snoning. Nu kan I få lov at se, hvor langt jeg er kommet her. Sådan skal den vende. Det er monsterflot. De her snoninger, de bliver ligesom større. Jo længere man kommer ned, så er der sådan en fin opskrift. Meget nøje beskrevet med et par enkelte fejl, men dem kan man, når man sådan lige fanger mønster, så kan man godt spotte, hvor de fejl de er henne. Jeg har en veninde, der hjalp mig i gang, fordi jeg synes godt nok, det er jo svært lige at komme i gang med, hvad det egentlig var. Men når man sådan lige er i gang, så er den egentlig okay at forstå. Men snogningerne, fra de her små snoninger, så bliver de sådan større og større nedad. Opskriften, den er til at følge, og så giver den anvisning på nogle forskellige modeller. Altså om du vil strikke den ned som sådan en A-facon. Jeg så den første gang ved G-uld, der havde den med på en messe. Og det tror jeg faktisk, jeg så et par gange, hvor de var med på nogle messer, hvor de havde den med i deres garn i sådan en grå tone. Vildt flot.
Og som jeg husker det, så var deres strikket op i den der A-façon. Men man kan også bare strikke den lige ned og med rib. Og så er der også 2 modeller i ærmerne, og jeg kan ikke lige helt huske, om den ene det er sådan en, hvor man tager ind, og den anden er lige. Men der er i hvert fald 2 modeller, man kan strikke af den. Jeg har strikket den op i en hvid silkmohair, eller hvid er den ikke, den er sådan råhvid eller natur. Jeg ved faktisk ikke lige, hvad den hedder. Jeg har ikke lige fået en banderole med. Og så strikker jeg den op i sådan noget alpaka. Og jeg har et nøgle der og et halvt her. Så det vil sige, det jeg har strikket ind til nu, har jeg brugt 8,5 nøgle på. Og det er det her garn. Der er de 10 nøgler, så jeg skal nok have nok, tænker jeg. Men den tager delen også meget garn. Det er fra Du Store Alpaka. Det er noget, jeg har købt for lang tid siden. Det er 100% alpaka. Og selve garnet, det er sådan noget, det ligner sådan en lille, kan man se det? Det ligner sådan en lille kabel, eller det er kabelspundet, men meget løst. Det er helt vildt lækker at sidde med. Altså det eneste minus ved det her garn, det er, at når du sådan ligesom har strikket et halvt nøgle op, så ligesom resten det er så løst, det vil falde fra hinanden. Men det går nu nok. Så. Men et lækkert strik. Og noget lækkert garn. Og lækker meget tid. Og så langt er jeg jo heller ikke. Så. Nu må vi se, hvornår den bliver færdig. I dag har jeg været på broderikursus. Det er ikke noget, jeg har gjort ret meget i. Jeg kan godt huske, at jeg broderede lidt en gang. For nogle år tilbage, der brækkede jeg 2 fingre. Der kunne jeg hverken strikke eller hækle eller noget som helst. Men jeg kunne godt med venstre hånd sidde med... Jeg kunne godt lige få hjælp til at tråde nålen, så kunne jeg godt med venstre hånd sidde og brodere lidt. Så der blev jeg udstyret af nogen omkring mig med noget broderistof. Jeg kan ikke huske, hvad det hedder, men det der, hvor der er huller til korssting. Så der broderede jeg en lille smule, det blev aldrig færdigt. Så har jeg et par gange været på sådan et broderikursus, hvor der er kommet en underviser, der har hjulpet med nogle forskellige ting. Og jeg var jeg tror det er et års tid siden, eller helt år siden, hvor jeg første gang var på broderikursus, hvor man skulle lære nogle sådan få simple teknikker. Det er jeg jo på i dag, mindede faktisk rigtig meget om det, men så fik det jo lige anledning til, at så kunne jeg lige få fulgt lidt op på, hvordan var det lige det var, fordi jeg har ikke fået en hel masse gjort ved det. Og man kunne selv tage noget med, hvis man havde noget, man ville brodere på, og man kunne også bare komme. Altså i princippet kunne du bare komme uden noget, fordi der var en underviser, der havde ting med. Men så tænkte jeg, at jeg har fået den her mulepose på et tidspunkt, hvor jeg købte noget garn ved Vildspire. I øvrigt noget virkelig lækkert garn, hun har. Men det kan vi snakke om en anden gang. Men så tænker jeg har jo set andre, og faktisk også, jeg tror det var på Fiberfolk messen i år, hvor der var nogen, der havde broderet rundt i det her logo. Og så tænker jeg, måske kunne jeg godt få startet op, men da jeg kom derop, så tænker jeg, så garvet er jeg nu heller ikke, jeg lige ville lægge ud med at ødelægge den her fine mulepose, fordi jeg kunne da godt tænke mig at lave et eller andet, så jeg gad at bruge den bagefter. Men vi kom derop, og nu skal jeg prøve at vise, hvad vi lavede. Fordi vi blev udstyret med, hun havde broderigarn med, så vi kunne tage de farver, og så blev vi udstyret med noget forskellige inspiration, nogle mønsterark og sådan noget. Hun var super dygtig, hende der var deroppe.
Og vi var på kursus og lyttede på, hvad hun sagde, og så de ting, hun havde med, og så videre, og så videre. Og jeg kom ikke længere end det her. Altså, det er seriøst godt nok tidskrævende. Men jeg lærte 1, 2, 3 forskellige sting. Og det er ikke fordi, jeg synes, det er sådan helt vildt fedt, det her at se på. Men hvis nu man kunne blive lige så dygtig, som hun var, så kunne man få nogle ret fine ting. Hun havde lavet alt muligt i, altså noget tøj, der var kommet en plet på, hvor hun sådan ligesom havde dækket det med broderi. Og noget, der var gået i stykker, kunne man også lige få lappet på en rigtig fin måde. Så der var faktisk rigtig mange fine anvendelsesmuligheder til det. Så nu må vi se, om det kommer til at ske, eller strikken vinder. Det er jo lidt det, der skete sidste gang. Jeg har også fået sådan en lille startkit til at kunne sy patchwork, men det er lidt ligesom om mit strikketøj, det vinder hver gang. Skal man det ene, skal man det andet. Men der er mange ting, man kan. Men en eller anden dag, så tænker jeg, at jeg gør det her. Ned med den igen. Nå. Den her. Det er også en petit knit. Det vil være en gammel sag. Det er Cumulus et eller andet. En af de der Cumulus bluser, som jeg har strikket op i noget ikke så lækkert garn, men det ligner mohair, men det er det ikke. Det er kunst. Jeg tror, der er lidt mohair, men det halve af det er i hvert fald kunstigt. Og jeg er faktisk ikke helt så tosset med at strikke i sådan noget. Fordi når det får den der lyd, ligesom når man knuger sådan en tot vat, den der lyd, det kan jeg faktisk ikke ret godt lide at sidde og strikke i. Men det skete alligevel, fordi det var det garn, jeg havde taget med på sommerferie et år. Så det var det eller ingenting. Så blev den færdig. Og det er noget, der hedder Diablo, nede fra Hobby. De har nogle vildt flotte farver. Og så kan man sige, hvis man skal have noget, der sådan kan behandles lidt anderledes end ren mohair, så er det måske et meget godt alternativ. Den holder sig pænt, der er ikke noget der. Så. Til inspiration. Det er jo smag og behag, hvad man kan lide. I forhold til garnrester, vi strikker jo meget tit i noget garn, som gør, at man har et eller andet tilbage. Og hvis man skulle bruge det til et eller andet, hvor det ikke bare blev noget jaller, eller noget, man måske ikke rigtig gad alligevel, så kunne der faktisk også være den der anvendelsesmulighed, der hed, at kunne man lave sin egen garnkurv. Fordi jeg ved, der er mange, der syr projekttasker, eller strikker dem, eller hækler dem. Og det har jeg også gjort. Det er vildt flot og vildt anvendeligt. Men det kunne jo også være, at man havde lyst til at lave en kurv. Så derfor så tænker jeg, at jeg kunne tænke mig lige at vise jer et par garnkurve. Den ene har jeg selv lavet, den anden har min mor lavet, og så har jeg en, der er begyndt på, som måske bliver til en kurv på et tidspunkt. Og så har jeg sådan en lille en, som er mere sådan en skål. Men den her, det er en løbbindingskurv, lavet af noget garn med fæhår i. Og det købte vi på en messe i Middelfart, min mor og jeg, for nogle år siden. Og da vi gik forbi deres stand, så stod der sådan, de brugte det til vævning, og der stod der sådan en vævet, eller en mulepose, men uden hanke, uden stropper, uden noget som helst på, men en, de havde vævet op, og de havde syet den sammen, så det var en pose. Og så stod der sådan nogle kæmpe cones, altså på størrelse med den her,
cirka. Så nogle cones stod der nede på gulvet. Og så da vi står og kigger på den der, så er der en, der sådan frisk om bagfra siger, kunne I tænke jer at tage dem alle sammen? Og så, jeg kan ikke huske, hvad prisen var, 500 kroner et eller andet. Og min mor og mig, vi siger ja, lige kor. Så vi får så meget garn med, at vi kan ikke slæve det hen, 2 mand, vi kan ikke slæve det hen over parkeringspladsen. Vi skraldgriner hele vejen ud til bilen, og vi synes jo, vi har gjort verdens største kup. Fordi vi fik så meget garn for 500 kroner. Og det var så tungt, og den messe i Middelfart, det var inde i sådan en gammel gymnastiksal, hvor vi skulle op. I kender godt der, hvor publikum sidder i sådan nogle etager. Der var der også en trappe opad, vi skulle opad. Og vi kunne vitterligt ikke slæve 2 mand alt det her garn. Vi kunne ikke slæve det op af de der trappetrin. Så vi havde fået sådan en affaldsplastpose i noget lidt kraftig plast. Så det måtte bære eller briste. Vi var nødt til at slæve det hen over gulvet. Vi slæbte det op ad de trapper, og vi kurede det i posen hele vejen ud på parkeringspladsen og op i bagagerummet. Nå, det er mange, mange år siden. Vi har heldigvis brugt meget af det. Men den her, den er lavet i det fæhår. Det er lige så tungt, som jeg ved ikke hvad. Man kan faktisk også mærke det. Indeni, der er sådan noget sisal-garn, man kan købe i Hjem og Fix eller i nogle andre byggemarkeder. Og det kan man få i forskellige tykkelser. Løbbinding. Der binder man det rundt om sådan noget, og så hæfter man det ned. Man starter faktisk nede midt i bunden. Med der, hvor snippen er, begynder man at vikle rundt om. Og så får man lavet sådan en lille lykke hernede. Og så vikler man. Og vikler. Og hver 6., 7. vikkel, der starter man lidt med lidt færre viklinger mellem man syr herinde i det inderste. Og så tror jeg, når man kommer ud af par gange eller 5 gange ud eller sådan noget, der begynder man så at vælge sig et antal viklinger, hvad man nu synes, der giver en fast bund. Så jeg kan ikke huske, om det her, det kan være, jeg kan se det måske. Jeg tror, det her, det er 5 viklinger eller sådan noget. Lad os bare sige det. Men så vikler man 5 gange rundt om det der sisal. Det er sådan nogle reb. Det er de der hvide reb. Altså, de brænder over fingrene, hvis du sådan trækker det igennem dine hænder. Dem der, man trækker tov i. Men 5 viklinger rundt om det. Og så syr man 1 gang rundt om den, man er ved at vikle om, og den forrige. Så får man ligesom sådan, altså, den er fast. Altså, den er solid. Men det øverste, det er ikke mere fast, end jeg godt kan mokle lidt med det. Men det kan man lave af sådan alt muligt. Nu er det bare lige fordi, at vi fik sådan et skraldtilbud på det her garn med noget fæhår i, som vi synes, der var totalt sjovt, fordi garn med fæhår, det har vi aldrig hørt om, men det er jo en eller anden type tæppegarn. Det er i hvert fald kras, og det vil aldrig kunne blive til noget beklædning. Altså, dem, der havde det, de vævede af det, og det blev også noget virkelig strid noget. Altså, jeg er helt sikker på, når man havde sådan et vævet net i det her garn her, altså, det går aldrig til. Det her, det går nok heller aldrig til. Men det er sjovt. Nå, anyway. Så i løbbinding, der er jo sådan forskellige teknikker, man kan bruge. Jeg har valgt sådan en... Det ligner sådan nogle altså firkanter faktisk. Men det er jo en teknik, hvor altså firkanterne er hen over 2, mange af dem. Så kan I se længere op, hvis man kan se det. Der er det kun hen over 1, men så kan man lave sådan nogle sjove sting, for at give noget spil i det. Og hanke har jeg aldrig været god til. Men dem eksperimenterede jeg lidt med, fordi der er ikke rigtig nogen sådan opskrift på, hvordan fanden laver man hanke. Men der lavede jeg en, hvor alle 3 her er samlet her i siderne. Men så har jeg snoet rundt om dem enkeltvis her. Og sat dem fast. Det her, det bliver aldrig noget, der er sådan, du ved, fuldstændig identisk over det hele, og at man ikke kan se, hvor enden er, fordi det vil man altid kunne i det her.
skulle også altid lige se, hvor man fik startet op og sådan noget. Det var super hyggeligt at sidde og lave. Men det hedder altså løbbinding. Gamle dage hed det halmbinding, og man brugte rughalm, og det er sådan en oldtidsting. Altså man lavede dem i oldtiden, og der er fundet mange sådan nogle oldtidsfund, hvor det har været forskellige arvearter af sådan noget her halmbinding. Det er brugt til brødkurve, det er brugt til vasketøjskurve, alt muligt. Stort som småt. Bordskåner. I kender dem sikkert. I gamle dage, der havde vores forældre sådan nogle bordskåner i halmbinding. Sådan nogle runde brikker i noget halmlignende, hvor det var viklet rundt om. Man kan også samtidig se det i udlandet, at man kan se de der, det ligner tit sådan nogle afrikanske lande, tror jeg, man ser, at der sidder de og laver sådan nogle kæmpe kurve. Og jeg ved faktisk ikke, hvad deres materiale er, men det er lidt forskelligt, når man ser det, hvad materiale det er. Det er meget sjovt lige at gå på jagt i. Tit i genbrugsbutikker kan man også finde noget, der i gamle dage blev lavet af noget med de her teknikker. Men det kan I jo prøve at kigge efter. Men det er meget sjovt at lave det her. Og man kan bruge alle mulige rester. Jeg har været på rigtig mange kurser. Min mor har været med, fordi det er jo sådan noget, vi har gjort sammen altid. Og det der var på de kurser, som jeg deltog i, der var det hør, fordi hør det er meget stærkt. Det var sådan noget, man brugte. Og så var det sisal og jude. Og sisal er jo så også det reb, jeg har inde i, men der kunne man også bruge, man kunne bruge det der papirgarn, man binder stolesæder i. Kender godt de der flat stole. Der kan man købe det i nogle butikker, hvor det er faktisk 100% papir. Man kunne også bruge alt muligt andet. Man kan også bruge det der blå reb i nylon, man kan købe i byggemarkedet. Det kender I måske. Det kan du få i alle mulige tykkelser. Det vil man også kunne bruge. Men der er sådan ligesom nogle ting, der er mere oplagte at bruge. Og der synes jeg bare, at når der er noget, der er oplagt, så kan jeg bare godt tænke mig at prøve at gøre noget andet. Så jeg har eksperimenteret lidt med forskellige materialer, og på et tidspunkt så fik jeg en mulighed for at købe en hel masse af sådan noget. Altså, det her, det er groft. Altså, det ligner sådan noget, man havde i børnehaver engang. Jeg ved faktisk ikke, hvad det er. Der er garanteret noget, jeg tror, størstedelen af det er uld. Det kan også være, det er 100% uld. Det er sådan noget, det er i hvert fald ikke til beklædning. Men hvad er det så til? Jeg husker, det var sådan noget, man kunne væve med i børnehaven. Og muligvis er det vævegarn. Jeg ved det ikke. Det er ikke kommet med det her garn med fæhår i. Det her det er noget, jeg har fået et andet sted fra. En, der solgte dem. Hvor jeg bare tænkte, jeg skal have alle farver. Så jeg købte alle mulige. Jeg har alle mulige blå farver. Og det synes jeg er lidt sjovt, fordi det her, det er også sådan noget, hvor jeg tænker, det skal gå til noget kurve. Et eller andet. Noget af det har jeg bundet op her. Der er ret meget garn her. Som der kunne blive nogle kurver af. Det er lidt tyndere, end det, jeg har lavet kurven her af. Der er det her lidt tyndere. Men muligvis kan man også lave nogle lidt mindre ting, fordi jeg har ikke taget alt muligt med i dag. Men kun lige lidt. Fordi man kan jo også lave sådan en lille kurv her. Eller nærmere en skål. Man har altid lige sådan en klemme på, når man har lavet noget og ikke bliver færdig. Så er der altid lige sådan en lille klemme på. Det er jo faktisk den underviser, der underviste os dengang, der altid havde sådan en klemme med til os med navn på. Så når vi var færdige for dagen, så satte vi klemme i, der hvor vi var kommet til. Og så render det altså ingen steder. Det tror jeg heller ikke, det gjorde alligevel. Ellers er det i hvert fald så lidt, så man kunne samle det op. Men der kan blive sindssygt mange fine ting ud af sådan noget her. Det er der altid et lille hul, men det kan man faktisk godt, hvis man viklede det nogle flere gange helt tættende. Hvis man skulle have et eller andet heri, som ikke måtte rende ud, så kan man sagtens få det hul væk. Men det kan det bruges til.
Nok om den. Den her har jeg bare lige taget med. Det er en, min mor har lavet. Også i tæppegarn, men noget andet. Det er sådan lidt blødere, eller hvad hedder det mere? Jeg tror, det er brugt sådan noget, der er blevet brugt til at lave rygertæpper af. Vil jeg gætte på. Og jeg har bare lige taget den med, fordi hun har eksperimenteret med nogle andre hanke. Hun har lavet sådan nogle store flætninger, og det fungerer virkelig godt. Hvor hun bare har taget en masse af dem, som hun har løbbundet med, eller dem, hun har viklet i hendes løbbindingskurve her. Der har hun bare taget en masse af dem og lavet en kæmpe stor flætning i hver side. Og så bundet på ude på siden. Smag og behag. Jeg kan godt lide dem. Så. Lidt mønster i bunden. Og så har jeg lige taget noget andet med, fordi den her, det er en, jeg har startet op på. Helt ensfarvet i bunden. Og så kan I se, der er sådan en begyndende mønster udenpå. De her garner, det er sådan noget uldgarn. Nu er det godt nok lige en pose. Nu håber jeg ikke, jeg skræller for meget. Men det er sådan noget der. De her, de lå nede i sådan en restekasse. Og jeg ved ikke, hvad jeg ellers skulle bruge dem til, men jeg tænker, haps, de kunne da godt blive til en løbbindingskurve. Og det er det, jeg er i gang med her. I kan lige se, her er det, når man skifter farve, men det er der, altså det kan ikke undgås. Et sted rundt, der skifter man farve, og så laver man en række i den nye farve. Når jeg kommer herom igen, så vil jeg skifte til den rødlige, og en omgang med den røde. Og så har jeg lavet sådan et mønster, hvis I har brug for at google sådan nogle forskellige mønstre i løbbinding, så hedder det her mønster vandringsmand. Og jeg kan ikke huske, hvor det kommer fra. Det har jeg ikke husket. Men der er sådan forskellige teknikker i forhold til at få en fin struktur og et mønster ud af det. Men det er sådan lidt en mindre kurv. Men det kunne fint være sådan en, hvor der lige lå et par garnnøgler i, hvis man strikkede skarf eller et eller andet. Og man kan jo lave dem lige så høje eller lave, som man har lyst til. Til brødkurv, hvis man vil det. Det vil jeg ikke lave med den her. Det bliver til et eller andet, til en garnkurv af en eller anden art. Men det er bare sådan nogle rester, hvor jeg tænker, at alt muligt kan bruges. Jeg har lavet en hel masse i bomuldsgarnsrester, men hvor det har været sådan nogle små skåle. Det kunne være til maskemørkøer, eller hvad ved jeg. Men det, altså, sådan nogle strikkemennesker, de kan bruge alt muligt til at have dippedutter og dingenoter i. Så, det kunne godt være et eller andet. Ja. Jeg ved ikke, hvad jeg ellers lige skulle finde på at sige i dag. Men det har været hyggeligt lige at prøve at vise lidt frem. Og jeg tænker, at jeg får oprettet en Instagram-profil, hvor jeg har en, men det er mere, hvad jeg følger. Jeg tror, jeg opretter en, og jeg skal nok lige fortælle jer om det næste gang. Fordi jeg tænker, at noget af det, jeg viser frem, vil jeg tage nogle gode billeder af og få lagt ud. Så hvis nogen de har interesse i det, så vil man kunne se det der. Men nu skal jeg lige i gang, og jeg skal lige have fundet ud af, hvordan man gør. Nu har jeg fået hjælp til både kamera og mikrofon og sådan noget. Og hvis der er noget, I tænker, at I vil se mere af eller mindre af, eller jeg skulle lade være at sige hele tiden, for det kan jeg godt høre, jeg gør. Det behøver I ikke kommentere på, for det skal jeg nok øve mig på ikke at gøre. Men hvis der er andre sådan ting, I kunne hjælpe mig på vej med, så endelig kommenter. Ellers så tænker jeg vil sige tak for nu, og så ved jeg ikke, hvornår jeg lige kommer på igen. Men nu skal jeg lige se, hvor lang tid det her det har taget, og jeg skal lige se, hvordan lyden er. Og jeg skal lige have fundet ud af, hvordan jeg i det hele taget lige får det lagt ud, så I kan se det. Så det her, det er jo første forsøg. Det var, kan vi kalde det prøvepodcast. Og så skal jeg nok komme tilbage. Pas på jer selv derude. Vi snakkes ved. Hej.